Velkommen til Futsal Ligaen, og velkommen til mellemspillet, og velkommen til mit første mål i 2023. Goddag derude, Brise her, og velkommen til en video her på kanalen. Velkommen til en video, der omhandler... Futsal Ligaen mellemspillet. Vi er i mellemspillet nu. Man spiller grundspil, mellemspil og så slutspil. Det er sådan, at Futsal Ligaen den er delt op i to ligaer i grundspillet. Liga Vest og Liga Øst. Hvor Liga Vest det er som regel Jylland og Fyn. Og så Liga Øst det er København og Sjælland i holdene. Og jeg spiller lige nu for Hjørring Futsal. Og så er der også et nedrykningsspil, hvor der faktisk stadig er to af de hold i nedrykningsspil, der kommer med op og skal spille kvartfinale sammen med de seks hold, som så er med her i mellemspillet. For der er sådan i grundspil, at top 3 fra hver gruppe går så videre til mellemspillet. De resterende hold, der kæmper om to ekstra pladser og selvfølgelig også om at blive i ligaen til den næste sæson. Men vi har fået en ganske fornuftig start. Vi vandt over København Futsal 5-1. Hvis man ikke har set den video, så kan man tjekke den ud. Men vi har nu spillet vores anden kamp i mellemspillet. Og lidt sjovt, så er det faktisk samme sted, der er to københavnerhold, der har hjemmebane i Valbyhallen. Det var to uger i streg, hvor vi skulle en tur til København. Jeg bor i Sønderjylland lige nu, men mit hold det er jo Hjørring, så de har nok haft en lidt længere tur, end jeg havde. Jeg er lige kommet hjem, vi spillede i går, når det her det er filmet. I den første kamp, der blev det ikke til nogen mål fra min side eller nogen assist. Og det hold, vi spillede imod i går, det er holdet Sat A, som er et hold, der godt kan lide at udfordre. De har en masse hurtige spillere, en masse tekniske spillere. Så er altid svært at spille mod Sat A. Det kan gå begge veje. Men vi mødte dem i Valbyhallen, og jeg kan afslutte så meget, at vi vinder kampen. Vi vinder faktisk 4-1, og jeg får scoret et mål og lavet en assist. I 4-1 vinder vi altså kampen, og det betyder faktisk, at vi ligger etter i mellemspillet. Og så var det også mit første mål i 2023. Selvfølgelig kun spillet to kampe. Håber der på, at der bliver scoret nogle flere i fremtiden, men det må tiden vise. Vi håber, I har nyttet at se med. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på kanalen. Så kan I også gå ind på briseshoppen.dk, hvis I er færdige. Brise FC merch, fodbold, tricksbold, tickboldbold, freestyle sko, street sko. Jamen der er alt muligt forskelligt derinde. Der ligger links til det hele ned i beskrivelsen. Så kan man også gå ind på briseakademiet.dk, hvis man gerne vil tilmelde sig vores camps rundt i landet. Vi har både en stor camp, og så har vi vores endags camps. Så ja, tjek det gerne ud, og ellers så håber jeg bare, at I får en fantastisk dag, og så ses vi bare i næste video. Hej.